Hej derude. Jeg har besluttet mig for at lave nogle korte videoer til dig derude, som overvejer, om du skal starte en startup. Jeg har lavet min startup, som hedder WeBrick, og i de her forskellige videoblogs, vi kommer til at lave, vil vi berøre forskellige emner, som du vil finde interessant i forhold til idé, koncept, forretning, kapital osv. Vi tager dem sådan step by step. Så den første video, vi laver til dig derude, det er, hvordan går man fra idé til forretning, og hvordan startede WeBrick egentlig. Og det, jeg startede med, det var, at jeg var faktisk rigtig mange år på arbejdsmarkedet. Jeg startede ikke med at etablere et CVR-nummer i 20'erne på nogen måde. Jeg havde forskellige jobs i det private og i det offentlige. Og så sad jeg så en dag i Nordea, hvor jeg var ansat, og jeg kiggede ind på boligmarkedet gennem Danbolig AS, og kiggede på, hvordan er det egentlig, man sælger en bolig. Og det synes jeg godt, at man kunne gøre smartere. I forbindelse med, at jeg sad og arbejdede i Nordea, der tog jeg et master i blockchain på IT-universitetet, og der skulle vi lave et projekt, og det jeg lavede som projekt, det var, at jeg satte hele salgsprocessen op af en bolig på den her blockchain, og fjernede alle menneskelige hænder. Og så var der sådan spørgsmålet, kunne man mon det? Og der lavede jeg en kortlægning af, hvad skal man bruge for noget software, hvad skal man bruge for noget data, og hvad skal man bruge for nogle digitale dokumenter, og kan det her overhovedet lade sig gøre? Og så var der en på holdet, der sagde, det er da en super god idé, hvorfor går du videre med den? Og det var så det, jeg gjorde. Så jeg havde lavet den her kortlægning, og så tænkte jeg, okay, hvor er det, den her branche har fejlet før? Og en af de ting, den har fejlet i, det er det der med at have mennesket i centrum. Så det er det der med at kombinere det digitale med mennesket. Og så snakkede jeg så med en ung kvinde, som har en Ph.D. i adfærdsdesign, og hun hjalp mig så med at kortlægge, okay, hvordan er det med den her kunderejse, og hvad er det for nogle følelser, man har. Så gik jeg videre til at starte med de her partnerskaber, som jeg havde lært fra mit tidligere arbejde, at det er rigtig godt at have nogle stærke partnerskaber. Jeg blev medlem af Copenhagen Fintech Lab, som indledte dialogen med Microsoft, som så byggede den første kortlagde den første IT-arkitektur, som vi vil prøve at bygge ud fra. Og så tænkte jeg, nu er vi også klar til at etablere vores virksomhed, så gennem Copenhagen Fintech Lab var jeg i dialog med DLA Piper, som lavede alle stiftelsesdokumenterne og vedtægterne osv. Det var faktisk en ret stor proces. Jeg fik gennem Fintech Labet også dialog med KPMG, som blev vores finansielle rådgiver. Og så gik vi sådan i gang. Så gik jeg i gang med at rejse den her kapital. Jeg stod med mit lille pitch deck, som jeg ikke har lyst til at se igen, for det var ikke særlig flot. Og så rejste jeg på en valuation på 10 millioner, de første 5 millioner. Og så gik vi i gang med at udvikle den her platform, og så har jeg siden da rejst kapital af flere omgange, og rejser stadigvæk kapital. Det er en stor del af min hverdag. Og nu sidder jeg her 2,5 år senere med en platform, hvor danskerne kan sælge og købe deres bolig uden en ejendomsmægler.